Nu vil jeg fortælle dig om Søren Åby Kirkegaard. Han blev født den 5. maj 1813 i København som den yngste i en søskendeflok på 7. Hans mor, Ane Sørensdatter Lund, var tjenestepige, og hans far, Michael Pedersen Kirkegaard, var en rig forretningsmand. Søren Åby Kirkegaard brugte det meste af sit liv på at tænke over livet, og læste desuden teologi på Københavns Universitet. Han begyndte sit forfatterskab i 1843, hvor han udgav flere bøger, som han skrev under pseudonymer, altså andre forfatternavne end sit eget. For at sætte samtiden lidt i perspektiv, kan jeg fortælle, at vi i Danmark på omtrent samme tidspunkt får vores første grundlov. H.C. Andersen skriver eventyr på livet løs om fyrtøjet og prinsessen på ærten, og Tivoli slår dørene op. Og så sidder du og tænker, hvorfor fanden er det relevant for mig at vide, hvad Kirkegaard gik og tænkte? Han levede i 1800 hvidkål, og kan da på ingen måde være relevant for mig. Men der tager du fejl. Du skal nemlig gennem denne lille film lære, at der er mange forskellige måder at eksistere på, hvilket kan være med til, at du kan sætte dig selv i perspektiv. Du skal se dele af dig selv blive udstillet på lærredet, hvilket gør, at du kan udvikle dig og erkende, at der er mange dele af det at være lige præcis dig på. For selvom Kirkegaard hverken havde iPhone eller en profil på Twitter, er han stadig meget relevant for dig, og derudover en kæmpe del af den danske kultur. Han er en af verdens største filosofer. Kirkegaard beskæftigede sig det meste af sit liv med at tænke og skrive om livet, altså det at eksistere. Kirkegaard har en teori. Den kaldes i folkemunde stadielære, selvom man aldrig selv har brugt det ord. Stadielæren handler om forskellige måder at være til eller eksistere på. Kirkegaard ser groft set 4 forskellige måder at være menneske på. Man kan være spidsborger, æstetiker, etiker og religiøs. Og hvad er det så for noget? Jo, han fortæller om dig og dine venner, om jeres væremåde og jeres måde at tænke på. Han fortæller om den tvivl, man som menneske rammes af, konflikten mellem lysten og det rigtige. Her er en gennemgang af de 4 stadier. Spidsborgeren følger strømmen. Han gør, hvad normen siger. Spidsborgeren forholder sig ikke til sin eksistens. Han tager toget 7:00 hver morgen for at passe sit job, for det gør man jo. Han ser X-Factor hver fredag mellem 20 og 21, for det gør man jo. Og han råber frække ting efter pigerne, når de andre gør det, for sådan gør man jo. Hans tankevirksomhed er yderst begrænset, og han kan ikke se, at han gør ligesom alle de andre, fordi han aldrig rigtig har tænkt over, at man kan gøre anderledes. Lige så snart han tænker over, at han faktisk har et valg og ikke behøver at følge strømmen, er han ikke længere spidsborger, men har bevæget sig videre til et af de andre stadier. Æstetikeren nyder livet. Han er en kæmpe egoist. Han vælger at bruge andre til at tilfredsstille sig selv. Han vælger at gå til alle de seje fester, bare for at gøre det, så andre kan se ham. Han er overalt, fordi han ikke vil gå glip af noget. Men han er aldrig rigtig til stede. Alt skiftes ud, når det bliver kedeligt. Også de mennesker, han omgås. Han fester, rejser, drikker, spiser og har affære, når han altså ikke ligger i sengen og føler sig alene og tom indeni. Man siger, det er sundt at kede sig, men for æstetikeren er det en ren pinsel. Jeg gider slet ikke. Jeg gider ikke ride, det er for stærk en bevægelse. Jeg gider ikke gå, det er for anstrengende. Jeg gider ikke lægge mig ned, til enden skulle jeg blive liggende, og det gider jeg ikke. Eller også skulle jeg rejse mig op igen, og det gider jeg heller ikke. Summa summarum, jeg gider slet ikke. Når æstetikeren på et tidspunkt opdager, at der ingen mening er med hans tilværelse, kan han bevæge sig videre til et andet stadie. Etikeren vælger også, men på en helt anden måde. Han vælger ud fra, hvad han synes er det rigtige valg. Han er en lovens mand, der altid forsøger at gøre det rigtige i lovens og moralens forstand. Etikeren er pligtopfyldende. Han er en moralsk ansvarlig person og vælger det, han betragter som det gode. Han ændrer ikke holdning, som vinden blæser, men står fast på, hvad han tror er det rigtige. Han har en idé om, hvad der giver livet værdi, altså et ultimativt mål, og begrunder alle sine valg ud fra det. Etikeren vil tage tjenestefolkene med i parken på søndagstur, simpelthen fordi han føler det er det rigtige, modsat spidsborgeren, som overhovedet ikke vil skænke det en tanke.
Den etiske fordring er at være uendeligt interesseret i at eksistere. Nu kommer vi til det religiøse stadie. Kierkegaards definition af det at være religiøs er at tro på den kristne Gud. Men der er for ham 2 måder at gøre det på. En uacceptabel og en acceptabel. Religiøs A. Den uacceptable. Den, der er religiøs på denne måde, dyrker Gud, men ikke af passion. Mere fordi det er en vane. Han går i kirke hver søndag og beder sin aftensbøn. Det er blevet en rutine, og han har strengt taget ikke behov for at være religiøs. Det er ikke fordi han ikke tror på Gud, men fordi han ikke dyrker Gud med alt hvad han kan, at det ikke er en accepteret måde at være religiøs på. Nu kommer vi til den mest abstrakte del af Kierkegaards stadielære, nemlig den, som kaldes religiøs B. For den, der er religiøs B, betyder Gud alt. Gud er dette menneskes omdrejningspunkt, men forholdet til Gud er ikke ukompliceret. Det er paradoksalt. Og hvad vil det så egentlig sige, at noget er paradoksalt? Altså, dette religiøse menneske ved, at der findes en almindelig verden. En verden, hvor Gud ikke kan eksistere. Det er den verden, han lever i. Dog eksisterer Gud stadigvæk, på trods af, at han ikke kan. Er du forvirret nu? Det kan jeg godt forstå. Han accepterer altså, at Gud eksisterer, selvom det er en fysisk umulighed. Der er altså 2 ting, der ikke kan findes samtidig, og alligevel gør de. Det er et paradoks. Desuden ofrer dette religiøse menneske alle egoistiske krav og sætter alt ind på at dyrke Gud. Det er hans grund til at leve. Samtidig får han intet målbart ud af at dyrke ham, hvilket måske kan virke lidt underligt. Men sådan har han det altså. Han er samtidig også hele tiden tvunget til at vælge det rigtige, det sympatiske, det der er godt for andre frem for sig selv, og han må hele tiden erkende sin utilstrækkelighed. Han kan ikke vælge det rigtige hele tiden, og alligevel prøver han og bliver ved, selvom det ikke nødvendigvis lykkes. Det er meget svært at være religiøs på denne måde. Og hvad kan du så egentlig bruge det til? Hvis du kigger helt ind i dig selv, vil du se, at du højst sandsynligt ikke er det ene eller det andet. Det er for eksempel meget svært kun at være religiøs B, og det er også meget svært at gennemleve hele sit liv som æstetikeren og kun lave det, man har lyst til. Til gengæld vil du se, at du måske indeholder dele af alle karakterer. Du er altså et sammensat menneske, der hele tiden må vælge, hvad du synes er det rigtige for dit liv og din eksistens. Der er ingen, der kan fortælle dig, hvad der er det rigtige for dig. Men her har vi prøvet at give dig nogle forskellige vinkler på, hvad det vil sige at være lige præcis dig. Som Kierkegaard siger, det store er ikke at være dette eller hint, men at være sig selv, og dette kan et hver menneske, når han vil det. Kierkegaards stadier skal ikke forstås som en udvikling, men som mulige stadier, man kan gennemleve på livets vej. Man kan hoppe og springe, og de skal ikke nødvendigvis tages kronologisk. Søren Åby Kierkegaard ophørte med at eksistere søndag den 11. november 1855 i en alder af bare 42 år. Hans værker er højt elsket og bliver stadig læst og diskuteret den dag i dag, 170 år efter hans død. Han ligger begravet på Assistenskirkegården på Nørrebro i København.